På figuren der ses der en eukaryotcelle, da cellen indeholder en cellekerne, hvor i mRNA, altså messenger-RNA, og primær-RNA og gen for aktin ligger. Der er i også arvematerialet. Kernen den er omgivet af en kernemembran, der er opbygget af fedtstoffer og protein. I cellekernen der laves den første udgave af RNA, altså den primære her. Men det er ikke det færdige RNA, som sendes ud af cellekernen, da der sker nogle modifikationer med den inden. Den første pil her viser det primære transkript. Her laves en arbejdskopi af RNA, som cellen kan anvende til at lave proteiner ud fra. Der er 3 vigtige forskelle mellem DNA og RNA. RNA har som base en uracil, mens DNA har thymin. Derudover har RNA ribose, mens DNA har deoxyribose. Til sidst er RNA enkeltstranget, hvor DNA er dobbeltstranget. Messenger-RNA er en slags arbejdstegning, som sendes ud af cellekernen, hvor den så kan blive oversat til et protein. Som det ses på illustrationen her, så ligger både introns og extrons begge i DNA, men det er kun extrons, der koder for noget, mens introns klippes fra. Transkriptionen er der, hvor der kan laves RNA ud fra DNA. I den primære RNA er der både extrons og introns, men i den modificerede messenger-RNA er introns klippet ud, så kun de kodende dele er tilbage. Som der ses på figuren her, hvor alle de gule dele ikke er til stede i messenger-RNA. Messenger-RNA går ud gennem kerneporerne i kernemembranen og kommer ud i cytoplasmaet, hvor der er ribosomer, og her finder translationen sted. Når messenger-RNA er kommet ud i cytoplasmaet, bindes den til ribosomet som vist her. Ribosomet har vi her i den blå boble, og strengen her, det er RNA'en, altså budbringeren. Der sker her en translation, og grunden til, at det kaldes en translation, er fordi, at der sker en oversættelse af genet fra et kemisk sprog til et andet. Helt præcist fra basesprog til aminosyresprog. AUG er starttriplet. Alle translationer starter først ved AUG. Starttriplet det er der, hvor ribosomet begynder at koble aminosyre sammen. tRNA, også kaldt transport-RNA, er altså en slags RNA. Der findes forskellige slags RNA, nemlig tRNA, mRNA og rRNA. På figuren her, der har vi tRNA. Det er dette, som transporterer de korrekte aminosyrer hen til ribosomet. Der findes 20 forskellige aminosyrer, men hver triplet består af 3 baser, som hver koder for en aminosyre. Men da vi har 4x4x4, altså 64 forskellige kombinationsmuligheder, og kun 20 aminosyrer, så er der nogle af kombinationerne, der koder for samme aminosyre. Antikoderen er der, hvor tRNA kobler sig til mRNA. De skal være komplementære, altså tRNA's antikoderen skal være komplementær til mRNA's koderen. Så kun den tRNA, der har det rigtige antikoderen, kan sætte sig til mRNA. I forhold til baseparingsprincippet skal adenin altid sidde modsat uracil, og guanin skal altid sidde over for cytosin, for at de er komplementære. Translationen den fortsætter indtil vi kommer til et af de 3 stopkoderne, som er UAA, UAG og UGA. Når dette sker, er translationen færdig, og selve aminosyrekæden er færdig. Det er dog ikke det færdige protein, da der ofte sker nogle modifikationer, altså ændringer med det. Så altså når ribosomet ankommer til sådan et stopkodon, afsluttes translationen, og messenger-RNA, ribosomer og aminosyrekæden skilles fra hinanden, som vist her på figuren. Som sagt er det ikke det færdige protein. Ofte skal den nemlig sammenkædes med andre aminosyrekæder for at danne et større og mere funktionelt protein, som sker ved at den bliver bearbejdet af enzymer til sin endelige struktur. For eksempel til aktin, som der står på den her figur, hvor der står færdig proteinaktin, fordi den her celle det er en muskelcelle, det står her, og i disse der er aktin et vigtigt element. Proteinsyntesen det er den proces, hvor proteiner bliver dannet ud fra aminosyre. Det er også her, den genetiske information, som er gemt i DNA, bliver udtrykket i den enkelte celle. Proteinsyntesen er vigtig, fordi det er proteiner, der styrer alle celler i vores krop. 50% eller mere
er nemlig tørrestoffet, hvilket betyder, at hvis man tager celler og tørrer dem fuldstændig, så der ikke er mere væske tilbage, så vil cirka halvdelen af det, der er tilbage, udgøre proteiner. Proteinsyntesen er vigtig, fordi vi skal have dannet en lang række proteiner i vores kroppe. Blandt andet strukturprotein, også kaldt vævsprotein, som for eksempel hud og negle. Vi skal derudover også have dannet beskyttelsesprotein, som regulerer vores immunforsvar, og vi skal have dannet enzymer, som er med til at styre processer i vores kroppe. Proteinsyntesen kan sættes i relation til genetik ved at DNA og genetik er grundlaget for, at vi har proteiner. Det er generne, der koder for proteiner, som egentlig bare er det centrale dogme.